Hej, velkommen til Minecraft. Og i dag vil vi vise jer lidt, bare sådan lidt små fif. Vi vil bygge nogle huse og sådan lidt, men det bliver ikke lige det bedste. Vi har lavet bedre ting, men vi gider ikke lige at bruge så lang tid på det. Men Malte filmer, og jeg hedder Kasper. Jeg er lige i gang med at fælde noget træ, som I kan se. Jeg håber, at I vil synes godt om videoen, og hvis det er, så må I gerne skrive en kommentar på YouTube om, hvad vi kan gøre bedre, eller hvad I synes, vi skal lave. Fordi at jeg vil gerne vide, eller hvad I synes om det, vi laver. Så det må I gerne skrive ind på YouTube. Ja. Ja, men det er fordi, nu skal vi så også, eller hvis jeg har noget, som vi synes, vi skal lave en dag, så skal jeg også skrive det, fordi vi vil gerne lige høre, om der er noget, som vi ikke har prøvet at lave, som vi har set et sted, som vi gerne vil lære at lave, fordi så skal vi nok vise jer alt det, vi har lært i alle de år, vi har spillet Minecraft. Og hvis I nogensinde ser os, så skal vi nok skrive en autograf. Ja, men så tror jeg, hvis det er nok 3, jeg har fået, så gør vi lige sådan her. Ja, men man kan også lave rustninger. Det skal jeg også lige vide. Til jer, der ikke spiller Minecraft, skal I bare vide, at man laver rustning og det hele. Men man kan kun lave det ud af skin, metal, diamant og guld. Men det er dumt at lave noget guld til jer, der aldrig har prøvet det før, fordi det går meget hurtigt i stykker. Ja. Godt. Men så er jeg lige i gang med at lage den for grund af, jeg tror, vi skal bruge en seng. Ja, og sengen, dem laver man ved 3 stykker uld og 2 stykker planker. Plankerne sætter man ned i bunden af craftingboksen. 3 planker. Ja, 3 så. Dem sætter man ned i bunden af craftingboksen. Der kom seeds. Ja. Det er seeds. Den kan man bruge til at... Så korn? Ja. Så kan man lave brød ud af korn. Mm. Der skal vi lige have det sidste. Man kan også på, hvis der nu er 2 får ved siden af den, eller et hvilken som helst andet dyr, så hvis man giver dem noget korn, begge to, så kan de få unger, sådan nogle små nogen. Ja, og det kan vi så komme til at vise jer lidt senere i videoen. Men ved du hvad, jeg synes vi stopper den herfra, og så håber jeg, at I ser vores anden video. Vi siger tak for i dag. Ja, og vi viser jer huset i næste video. Ses. Hej.